Vi har taget på påsketur til Italien, til Toscana, og her har vi taget en Isabella Magnum Cole med for at se, hvordan den fungerer som fortelt i ydersæsonen. Som I kan se, så har vi taget lidt mere end bare et fortelt med. Vi har også taget en Eclipse frontsolsejl med, og bagved her, der vi kunne se, at vi også har sat et NX på. Men det vil jeg komme tilbage til senere. Først vil jeg fortælle lidt om den her Magnum Cole. Det er jo ikke et særligt stort fortelt. Den er 2,5 meter i dybden, hvilket jo faktisk er meget normalt for et fortelt. Men i bredden så er den altså faktisk kun 3,40 meter. Men på trods af den lidt kompakte størrelse, så er der rigtig god plads inde i forteltet. Forteltet er lavet af isakryl, hvilket er et utroligt rengøringsvenligt og åndbart materiale, så det giver et godt indeklima inde i forteltet. Og med hensyn til indeklima, så er der mange udluftningsmuligheder i det her fortelt. I begge gavle, som man for øvrigt kan tage af, der er der myggenet, så man kan enten vælge som sagt at tage gavlen helt af, eller rulle vinduerne op, så har man myggenet i begge sider og god udluftning på den måde. Samtidig så er der selvfølgelig den klassiske udluftning i fronten, så hvis man har lukket det hele til, så kan man altså stadigvæk godt få noget frisk luft ind. Udover at gavlene er aftagelige, så er fronten også aftagelig, så man kan bruge det som både som et lille rejsefortelt, men samtidig kan man altså også bruge det som et solsejl. Men det har vi altså valgt ikke at gøre her, også fordi vi har eklipsen foran. Som sagt, så er selve teltduen jo isakryl, som er en meget åndbar og rengøringsvenlig materiale. Men udhænget her, og selve udhænget heroppe og kanten nede ved i bunden af teltet, er belagt, så det vil sige, at det er meget rengøringsvenligt. For se for eksempel her, vi har fået en masse pollen på her. Det er ikke særlig pænt. Jeg tager bare min fugtige klud, vredet op med lidt koldt vand, og det er bare det. Så kan I tydeligt se, hvor nemt det er at gøre rent. Isabella Magnum har indvendig græskant, som I kan se her, og den folder man så ind under sin presenning, som man har inde i forteltet. På den måde så undgår man, at der kommer vand ind i forteltet. Samtidig her, hvis du kigger, så er det nogle rigtig gode, kraftige elastikker. Og det er vigtigt, at de er spændte, men ikke overspændte. Fordi så gør det, at når det blæser, som det gør i dag for eksempel, så kan teltduen altså stå og give sig og arbejde, og så undgår man skader på den måde. Og når du så har spændt dit stangsæt ordentligt ud og spændt teltduen ordentligt ud, og elastikkerne monteret på den her måde, så står dit fortelt altid pænt. Da vi har vores store teenage-datter med på tur, har vi valgt at sætte et NX på den her Isabella Magnum. Og det er jo det superflotte nye NX, der er her. Det er lavet i samme materialer som forteltet, og det ser jo rigtig godt ud, når tingene matcher. Hvis du sådan kigger på det rent praktisk, så er der de her klapper, som man kan klappe ned her. Og der gør, at man kan faktisk få stort set lukket alt lys ude, når man ligger derinde. Og det vil sige, at den er meget, meget velegnet som ekstra sovekabine. Annexet her har vinduer på alle tre sider, og på alle tre vinduer er der selvfølgelig de her klapper, som man kan lukke helt af. Samtidig så kan man også vælge at have en dør i gavlen her. Den er lidt lav, men man kan sagtens komme ind og ud der. Vi har valgt at have et Eclipse frontsolsejl på, og et Eclipse frontsolsejl er et utroligt praktisk og alsidigt solsejl. Som vi ser det nu, har vi jo sat det på forsiden af vores fortelt. Det har udvidet vores plads med, jeg vil næsten sige dobbelt så meget, fordi en fordel ved eklipsen er også, at den er rigtig dyb. Som du kan se bagved, så har vi faktisk et ret stort bord og fire store stole stående ind under frontsolsejlet, og der er stadigvæk plads ud til kanten, så man kan sidde der i regnvejr, uden at det sjasker ind på en. Et eklipse frontsolsejl er praktisk på mange andre områder også. For det første, så fås det i G-mål, altså samme mål som dit fortelt, så du bestiller dit eklipse frontsolsejl alt efter, hvad størrelse fortelt du har. Derudover så kan det faktisk også sættes direkte på campingvognen. Så hvis man har nogle stop and goes undervejs, eller man bare lige skal overnatte en eller to nætter et sted, jamen så kan man altså sætte det her direkte på campingvognen, i stedet for at skulle sætte det store fortelt op. Meget, meget praktisk og meget anvendeligt. Vi har haft en del blæsevejr her i Toscana i løbet af den uge, vi har været her. Og som I kan se, så står der altså bare, og vi har ikke været ude og stramme det op eller gøre noget ved det. Det er meget, meget stabilt. Et Eclipse frontsolsejl er netop stabilt på grund af den konstruktion og på grund af den måde, det bliver monteret på selve forteltet. Hvis man kigger ind mod forteltet, kan man se, at selve udhænget på forteltet går ud over selve solsejlet. Det monteres med F-link-beslag, som de beslag hedder, som sidder på stængerne på udhænget, og det gør det i begge sider og også i midten. Det er utroligt stramt spændt op derinde, og det gør også, at hvis der kommer vand, jamen så ryger det altså ikke ind under udhænget, men det går ud på selve solsejlet.
Hvis man kigger på stængerne og den måde, de er placeret på, så har der også en del at gøre med, hvorfor det er så stabilt. Inden for midten af forteltet og ud til hjørnerne her, hvor jeg står, går der simpelthen nogle tværstænger ud, og som spændes rigtig hårdt ud. Hvis man kigger på fronten her, så er der en tværlægger her foran, og den tværlægger bliver sat fast til selve duen med nogle velcro-stykker hele vejen hen. Det gør, at duen sidder godt fast, og igen, man undgår lunker i selve duen. Når du bestiller et Eclipse frontsolsejl, så kommer det selvfølgelig med alle de nødvendige beslag, der skal være. Alle de stænger, alle baduner og alle pløkker. Nu er vi kommet indenfor i forteltet, og som man kan se, så har jeg faktisk rigtig god plads herinde. Jeg har så valgt at rykke det samme bord, jeg havde udenfor, og rykke det herind, så I kan se, at her er fin plads til et stort bord og fire stole. Selvom jeg kun har tre stående nu, så vil der være god plads til den fjerde stol også. Og faktisk vil der også kunne sidde ind for bordenden, hvis det skulle være nødvendigt. Der er god plads til varmeovn, til sko og hvad man nu ellers opbevarer i forteltet. Annexet har jeg her bag ved mig, og der har vi så valgt at bruge gavlen som adskillelse fra resten af forteltet. Som sagt, så har vi vores 18-årige datter med, og hun sover her i annexet. Hun vil jo gerne have noget privatliv, og det forstår jeg også godt. Så er det jo så praktisk, at når man har sat annexet op, så tager man gavlen fra forteltet og lyner det på igen. Så har man den her fine adskillelse imellem selve forteltet og annexet. Og det er også sådan, at her er der faktisk myggenet i siden, så hvis det bliver for varmt for hende derinde, så kan hun altså lige lyne op og få lidt ekstra luft ind den vej. Og hun kan også trække gardinerne for om aftenen, så hun får noget fred og ro. Nu er det jo som sagt et deltelt det her, og det gør jo, at teltet ikke kører i teltskinnen hele vejen rundt, som den plejer at gøre ved den normale størrelse fortelt. Det gør, at der sidder nogle stænger ned her et vilkårligt sted på vognen, hvor man nu har valgt at placere teltet. Her er der faktisk nogle puder, som I kan se her, som gør, at teltet bliver presset godt ind til vognen, og det stort set ikke trækker ind den vej. Det smarte her, at puden er så blød, at den også skal sidde hen over et vindue. Men selvfølgelig er det jo mest hensigtsmæssigt, at det ikke sidder hen over et vindue, og det sidder direkte på siden af vognen. Fordi når det sidder over et vindue, kan man ikke helt undgå, at der kommer lidt luft imellem. Det kan man altså, når det sidder her helt op ad siden. Stangsættet er karbonækstænger, så det er letvægtstænger, der er nemmere at rejse med. Og Isabella har jo lavet det super smarte Isafix her, så betyder, at når man skal stramme sin stang, så åbner man bare den her, og når man strammer ud, så lukker man bare igen. Slut med de der besværlige skruer, som man havde før i tiden. Det er også meget nemt at sætte op, fordi kig lige op i loftet. Der er tre stænger i loftet, og stort set et i hver hjørne og en stang i fronten, og det er det. Det går meget hurtigt at sætte op. Et Isabella Magnum Cole fortelt er ikke et særligt stort fortelt, men det er et utroligt praktisk fortelt, og især her til ydersæsonen. Og hånden på hjertet, når man rejser, så er man jo ofte udenfor, så meget overhovedet kan lade sig gøre. Så man har jo ikke altid brug for den store plads indvendig. Og på den måde, så er det også rigtig praktisk her, hvor det er lunt om dagen, men koldt om aftenen. Så kan man opholde sig udenfor om dagen og trække ind i varmen om aftenen.